Så vil jeg vise en kernemælk til vallesovs. Så jeg tager en liter kernemælk og hælder op i bunden. Jeg koger kernemælken op på komfuret. Som I kan se, det begynder at skille faktisk med det samme. Mens kernemælken står og skiller over på komfuret, så nedkoger jeg en halv liter piskebrød i bunden til det halve. Mens kernemælken skiller, så jeg lige røre rundt i den, så bare lige ganske forsigtigt en gang imellem. Den ikke sætter sig i bunden. Husk også at røre rundt i piskebrød en gang imellem, mens den koger ned. Så den ikke kommer fast i bunden. Så er den begyndt at koge. Så er det skidt ned fra, så det jeg gør nu, det er, at jeg har et etamin her, og det har jeg lige spillet godt igennem med vand, og så har jeg bredet det bagefter, så det ikke er helt tørt, så suger det ikke så meget væske til, og så hælder jeg sådan set bare af det lige herovre ind, og så lader det bare løbe igennem. Så det er ballende, så sådan løber det, så kan jeg jo se sådan flere. Når fløden er nedkogt, så skal den cirka sådan en sovs på den. Så er vallen cirka nedkogt, se en op på den. Så er fløden, den er varm, og vallen er varm. Så det jeg gør nu, det er, at jeg hælder lidt. Du kan ikke lige holde kameraet samtidig, men ellers så lidt ad gangen over lige her. Så hælder det over, alt sammen, over en 3-4 gange, så lige rører rundt. Så er alle valle når i fløde, så er valle og fløde samlet, og så putter jeg 75 gram smør i, så det tager jeg sådan set bare og fisker ud. Sovsen må ikke koge, så vi skal bare lige fiske ud i smør, for sådan en sovs er cirka sådan 60 grader. Så nu kan man enten vælge at servere den på den måde her, eller også så kan man give den en tur med en sovs. Det er lidt mere lys og lidt mere luft. Jeg giver den lige en lille bit smule salt, det mangler den. Sådan der. Jeg giver den lidt smule citronsaft. Det er den færdige sovs. Rigtig god til fisk, dampet fisk, altså fisk, der er mager for eksempel. Kan også bruges til fjerkræ, hvis det var det.